folket mod påske som dag. Mit første anklagepunkt er, at ingen ved, hvornår påsken overhovedet ligger. Jeg ved godt, at vi er midt i den lige nu, men før og efter, mener jeg. Altså, påsken er ikke den samme dato hvert år, og det kan simpelthen ikke blive ved. Det er alt for kompliceret. Bare gør ligesom med jul. Læg det på en fast dag. Jeg er ligeglad, hvad kirken skal lave om. Bare gør det. Det er da nemt. Alle ved det da. Det er påskesøndag på den første søndag efter første fuldmåne efter sådan har det været i over 1600 år, og det ved alle. Jamen, det, det bestemmer også alle mulige andre helligdage, som så bliver beregnet ud fra den, altså Kristi Himmelfartsdag, at denne helligdag ligger seks uger efter påske, og den her ligger hvert andet over halvanden måned efter påske, men kun hvis der er fuldmåne på Trinitatis. Altså det, og der er <laughs> pinse, som er påskens lille grimme fætter, som endnu færre folk kan lide. Altså det, det, nej, det er alt for kompliceret. Jeg synes ikke, det er kompliceret nok at forstå. Hvorfor ikke? Jeg har altid ment, at vi danskere burde gøre os mere fortjent til vores hellige dage. Okay. Jeg synes, det er fjollet, at vi har fri visse dage, bare fordi en eller anden tømrer i Israel ikke havde sørget for at banke sin søm ordentligt ind i sine planker, og så hang han selv fast i dem, og så døde han. <laughs> Siger du, at Jesus døde, fordi han var en dårlig håndværker? <laughs> Jesus døde for vores sønner, som bestod i, at vi brugte sort håndværkerhjælp, der ikke øh, fulgte gængse sikkerhedsprotokoller. Ja. Prøv, mit næste anklagepunkt er, at det er ikke en vigtig højtid. Og man skal høre den samme sang hvert år fra kristne mennesker. Kirken, den påstår altid, at det er den vigtigste, det er den vigtigste kristne højtid. Nej, det er det ikke. Det er jul. Altså, byerne hænger ikke kæmpe store kyllinger op på alle gågader. Det siger lidt om, hvad for en højtid, der er vigtig. Altså, hvis du ikke synes, at Danmark gør fire påsken, så handler du ikke ind i hele februar og marts. Fordi jeg kan sige dig, at lige så snart supermarkederne øh, har fået kørt de sidste paller, tuber og julebryg ned til havnen, hvor den med rette bliver hældt ud i havet, for i for Satan, så begynder de at fejre påsken. Og det er i det splitsekund, at den sidste af den der tykke, æææk, øh, har, har ramt øh. Så i bosen der er der sat med påske for alle pengene, og det har der været i lang tid. Det er jo rigtigt nok, vi fejrer det på en hedensk måde, og det er jo, det er jo derfor, det ikke er en kristen i dag. Altså, det, det, Påske er ligesom jul. En ikke-kristen højtid, den er jødisk oprindelig, som de kristne bare har stjålet og overtaget. Den var oprindelig jødisk, Nå. og er det stadigvæk Ligesom jul var en vikingehøjtid. Find du på jeres egen højtider? <laughs> altså, de kan ikke bare lægge dem oven i noget andet. Der er en grund til, den, at det er den vigtigste kristne højtid, og det er jo fordi, det handler om Jesus opstandelse, ikke? Okay, så tager vi lige den. Jesus opstandelse. Den historie giver ingen mening. What? Altså, Jesus havde chancen, da han stod op fra graven, for en gang for alle at vise os mennesker, at han er Guds søn, ved at stå op fra de døde. Det er ligesom hans store mirakel, det er det, han er kendt for. Det er the big finish på det, Jesus gjorde. <laughs> ja. Det er showstopperen. Og så var der ikke nogen, der så det. Nee. Han gjorde det, hvor der Bibel set ikke var kamera på. Hvis han rent faktisk havde gjort det foran alle, så havde der ikke været nogen, så havde alle i verden jo været kristne. Nå, mm. han er Guds søn. Så kunne vi have undgået 2.000 års relig religionskrige og korstog og pis. <laughs> de kendes for ret påsken idømmes isolation som højtid, hvor det bare bliver isoleret til en fast dag, hvor Jesus genopstod og delte chokolade ikke og videre ud til småbørn.